Ja, så er det lige straks besøgstid. Og frøken, kunne det ikke være rart at låne med et målebånd? Naturligvis, herr dommer. Nå, skal man overgrænses igen? Rolig, børn, rolig. Det er dødssyge mennesker, der ligger her på gangen. Kom. Dagfar. Goddag, futter. Far, hvad bruger du den her til? Vil du øjeblikkelig sætte den der på plads? Ja. Hvordan har du nu, futter? Hvor er hun godt? Jeg skal brændes, mor. Det er jo søren og ikke være. Nej. Skal han have alle fem? En til hver af gutterne. Gave fra smukke Arnes Rosa. Og hvad med den? Tag smaskelyden, når der skal være gået forbi. Og så kunne man måske komme videre, inden besøgstid er forbi. Dags i stuen! Dags, elskede! Goddag, goddag! Monsieur André, er det efterårets mode? Jeg synes, de om den. Hartfuld, altså nej, fuld, og sådan ikke må jeg. Ja, der er længe til jul. Se, jeg læsker. Nej. Værsgod, herr dommer. Mange tak. Spændende kreationer. Synes det, fru dommer? Ja, det er godt, det er stort. Lad mig lige se tagen til den der, hva'? Ja, det er den, jeg har, ja. Så peder der ikke, hva' små? Der er spioner på gangen. Du må ellers dele varen om, ikke? Skynd dig lidt. Du skal i banken, inden de lukker. Hør jer, dreng. Jeg kan her med til jer alle sammen. Præcis som mor lavede dem. Tak, det er alt for galt. Nej, det er til din far. Og vi andre kan jo spise kære hver dag, ikke? Jamen, var det pænt, der. Tak, frøken Rosa. Det var meget elskværdigt. Ja, han døde ham, den unge mand, der lå derovre. Hvad? Nej. Tværtimod, du, desværre. Hvor er det, hvad mener du? Nå, ikke noget. Er der mere, de herrer har lyst til at se efter i sømmene? Så er han, Basse. Så er vi fred. Kom lige, mor. Vi går lige en tur ud på gangen. Undskyld. Er der ingen, der ved, hvor herr Kunrassen er henne? Herr Kunrassen er på operationsbordet i øjeblikket. Operationsbordet? Ja. Er det noget, som varer længe? Herr Kunrassen skal have fjernet sin blindtarm, så det tager jo lidt tid. Ja. Så tror jeg ikke, at min tid slår til længere her. Nej. Men så er der vel ikke andet for. Vil de hilse ham og sige, at vi kommer igen i morgen? De skal være meget velkommen i morgen. Jamen, lille far, du forkøler dig jo.